Jeg vil gerne vise jer lidt om, hvordan man kan arbejde med matricer i MATLAB. Og først vil jeg lige prøve at taste en 2x2 matrice ind, hvor i den første række står der 2 og 3, og i den næste række, som bliver markeret, jeg sætter sådan en semikolon ind, der skal være 4 og 1. Og så kan vi prøve at køre den her blok, jeg sætter 2% tegn ind heroppe, hvis jeg så trykker Ctrl Enter, så kører jeg alt, hvad der er inde i blokken. Så får jeg output hernede med et A af den her 2x2 matrice. Hvis vi vil kende størrelsen på A, så kan vi sige size. Og så får man ud, jamen, hvor mange rækker er der, og hvor mange kolonner er der. Så tager vi også lige en anden matrice, som har to rækker og tre kolonner. Første med 0, 2 og 1. Og den anden med anden række med 4, minus 2 og 3. Der kan jeg også lige prøve at sige størrelsen på den. Så vi får at vide, at det er en 2x3 matrice, to rækker og tre kolonner. Så langt så godt. Så noget af det, man kan gøre med matricer, det er at gange dem sammen. Så jeg kan sige A gange B for eksempel, og så kan jeg få et resultat hernede. Og størrelsen af det her, det skal være givet ved størrelsen size A og size B. Hvis vi overhovedet kan gange de her to ting sammen, så skal dimensionerne passe sådan, at antallet af kolonner på den første matrice, altså A, skal være det samme som antallet rækker på den anden matrice B, ellers så kan vi ikke gange dem sammen. Det går op i det her tilfælde, og så får vi det resultat, der er vist hernede. Så langt så godt. Hvis vi lige prøver at prøve at gange dem sammen baglæns, så vil dimensionerne ikke passe sammen. Ja, der er ikke nogen grund til at kopiere B gange A, eller A gange B for at skifte til B gange A. Og så siger den, jamen dimensionerne passer ikke, og så skal vi tjekke, at antallet af kolonner i det første matrice passer med, eller er præcis det samme som antallet af rækker i den anden matrice. Så derfor vi ved, at det her det kan ikke lade sig gøre. Noget af det, man så kan bruge de her matricer til, det er til at løse lineære ligningssystemer ved hjælp af Gauss. Så hvis jeg for eksempel har en ligning, der hedder 2 gange x1 plus 5 gange x2, skriver det sådan her, at det skal være lige med 2, som den første ligning, og vi har minus 4 gange x1 plus 3 gange x2, og det skal være lige minus 30, så har vi to ligninger og to ubekendte. Det kan vi opskrive på det, vi kalder udvidet matrixform. Som ser sådan her ud. Og der skal jeg tage alle koefficienterne fra den første, så det er noget med 2, 5, og så til sidst det, den er lige med, også et total, og så ny række. Koefficient til x1, koefficient til x2, og så det, den værdi, den er lige med. Så har jeg hele ligningssystemet repræsenteret her. Så kan jeg løse det her manuelt ved at køre det, man kalder Gauss-elimination på det. Og jeg kan også få MATLAB til at løse den direkte ved at omskrive den til reduceret række echelon-form, som det så fint hedder. Og det kommandoen her er i F, der gør det EQ. Så hvis jeg nu sender den her ind, så får jeg at vide, at det ligningssystem, jeg startede med, der ser ud på den her måde, det kan omskrives til ligningssystemet hernede, som svarer til, at 1 gange x1 er lige 6, og 1 gange x2 er lige minus 2. Så nu har vi faktisk løsningerne til det.
Og en ting er, at vi kan få MATLAB til at tjekke det her for os. Det kunne også være, at det var rart, hvis man kunne få programmet til at tjekke, om man rent faktisk laver nogle regnefejl undervejs. Så det har jeg tænkt mig at gøre her. Ja. Først så vil jeg køre den her, eller omskrive matricen til reduceret række echelonform, som så giver mig resultatet her. Og ideen er, at når jeg så skal lave rækkeoperationer i Gauss-eliminationen, så kan jeg tjekke dem undervejs med at sige, jamen hvis jeg nu gør det der, har jeg så stadigvæk det rigtige svar. Hvis jeg nu gør det der, har jeg stadigvæk det rigtige svar. Så lad os se, hvad der giver mening at gøre her. Lige nu har vi et total på den første plads. Det kan jeg bruge til at, hvis jeg nu tager den første ligning, altså det der står her, og lægger til den anden ligning herover, så kan jeg sige plus 2, plus 5 og plus 2. Så hvis resultatet er det samme, så skulle de her to linjer gerne matche. Og det gør jeg. Og så kan jeg forsimple det her en anelse mere. Så minus 4 plus 2, det bliver til minus 2. 3 plus 5, det giver 8. Og det må give minus 28. Og så kan vi igen tjekke af, passer det? Det gør det. Og så kan vi tage en tur mere med det her. Så vi kan lægge 2 til igen. Vi kan lægge 5 til her. Og vi kan lægge 2 til. Og vi har igen samme resultat. Lige for at markere, at den faktisk er blevet kørt, så sætter jeg lige den til at skrive hej ud her hver eneste gang, jeg har gjort noget. Godt. Og så kan vi igen tage den her form, og så simpelthen få simplificeret det lidt. Så minus 2 plus 2, det giver 0. 8 plus 5, det er 13. Så får vi minus 26 her. Og vi, ja, den der hej, den hjælper faktisk ikke noget. Men nu får vi sådan gradvist gjort ligningssystemet simplere og simplere. Så det næste, jeg gør, det er at dele med 13. Og så egentlig bare gennemføre beregningen her. Det giver mig et tal, og det giver mig minus 2. Og det her, det passer stadigvæk, så det er fint. Godt. Så på den her måde kan vi sådan gradvist køre igennem og se, jamen, hvordan kommer vi igennem beregningerne. Nu må jeg så sige, jamen, nu ser vi række 1 minus 5 gange række 2. Det ser ud til stadigvæk at passe. Og så lad os få simplet det her.